Isak, årets sidste udekamp og næst sidste kamp i det hele taget i 2022. Udebane mod Skive IK i morgen aften kl. 19. Hvad bliver det for en opgave? Ja, det bliver en hård kamp og fed opgave faktisk. Og det er sådan en kamp, som vi skal vinde. Det bliver en hård kamp, ligesom alle de andre. Det bliver en kamp, hvor vi skal ud og jagte de tre point. Så vi skal derop og gøre det, vi har gjort de forrige kampe med at forhåbentlig score en masse mål. Ja, og så selvfølgelig vinde kampen. Det bliver en hård opgave for os. Nu må vi se med vejret. Det kan godt gå hen og give lidt problemer, men det er en kamp, hvor vi skal ud og krige og fight for de tre point. Vi har leveret et rigtig stærkt efterår på mange områder, vundet mange kampe, scoret mange mål. Tilskuerne vælter ind på stadion, og vi ligger nummer et. Hvor vigtigt er det lige at gøre arbejdet færdigt og slutte ordentligt af i 2022? Det er utrolig vigtigt for os, at vi får de sidste 6 point med. Det er i hvert fald det, vi kæmper for og går efter, stærkt efter. Og så er det altid dejligt at slutte godt af på et år, og så kan man starte op på en frisk igen næste år, forhåbentlig med samme indsats. Jamen det er sindssygt vigtigt. Vi har 2 kampe tilbage, og der skal vi helst gerne have de 6 point. Så det er sindssygt vigtigt, at vi slutter af på en god måde og slutter af som etter. Også så vi har lidt luft til nummer 2 og nummer 3. Så det er sindssygt vigtigt, at vi holder fokus og vinder de næste 2. Ja, det er meget vigtigt, og vi har haft en god efterår, og vi skal arbejde videre med det. Men ja, det er også sådan, vi har haft virkelig gode fans på hjemmebane, men også på udebane, og vi håber, at vi har det også i morgen. Nu spiller du jo i den defensive ende af banen. Rent offensivt har vi lavet 11 mål i de seneste 3 kampe, og det har givet 9 point, alle sammen på hjemmebane. Nu gæster vi Skive Stadion i morgen. Lidt mere ydmyge forhold formentlig. Hvad betyder det for det mindset, vi skal gå på banen med? Ja, vi skal være stærkt defensivt, men jeg tror, at vejret skal ikke være så godt, så vi skal være virkelig stærkt i hovedet, og men vi skal gå for det og være sådan sammen, og vi har været i sidste 3-4 kampe og scoret mange mål og faktisk sådan har bolden og være stærk og på transition, og det er meget vigtigt at blive det videre. Nå, vi skal selvfølgelig ud og gøre vores. Vi ved, det bliver nogle svære omgivelser. En bane, der ikke er top, og måske også været, som er imod dem over os. Så vi skal jo egentlig bare gå ud og gøre vores ting, og gøre det bedste, vi kan. Og som sagt, så skal vi ud og lave en masse mål og vinde kampen. Vi skal fortsætte med at krige og kæmpe for at få scoret så mange mål som muligt. Spilleren har gjort en kæmpe indsats i forhold til på det område. Så det skal de bare fortsætte med. Så det er der ikke så stor ændring i. Og hvis vi lige skal dvæle ved dig selv, du målmand, hvordan har det været at falde ind på det her hold? Jamen, det har været fantastisk. Det er nogle gode gutter, og de har taget godt imod mig. Og ikke mindst fansene, så det er jeg meget taknemmelig for.